Maltodekstrin, det er noget, du skal undgå, fordi maltodekstrin, det giver stigninger i dit blodsukker. Og grunden til, at jeg laver den her video her, det er fordi, at maltodekstrin er et stort problem, fordi det findes i en masse forskellige produkter og medicin. Maltodekstrin i drikkevarer, tyggegummi, fødevarer, forarbejdet kød, is, pålægger, te, vitaminer, også i nogle plejeprodukter faktisk, også i slik og i nogle chokolader, for eksempel i økochokolader, som er økologiske, hvor der er maltodekstrin tilsat i deres vaniljeekstrakt, men det står ikke på varedeklarationen hos økochokolader, fordi de mener selv, at de ikke skal skrive det på, fordi det er en del af smagen, hvilket er noget pis. Så der er altså maltodekstrin i økochokolader, alle deres økochokolader, jeg har selv kontaktet Netto. Så, men, så hvad gør vi så, hvis der vi har en diabetiker, hvor der er maltodekstrin i deres medicin mod diabetes, eller i noget medicin, hvor at de egentlig ikke skal have et forhøjet blodsukker. Der er ikke nogen, der skal have forhøjet blodsukker, om du er diabetiker eller ej. Man skal altid have et stabilt blodsukker er det bedste, i stedet for, hvis jeg så kommer rundt og bliver sulten og så videre, eller hvis du er diabetiker, så kan du under skade, ikke selvfølgelig, hvis det blodsukker stiger for højt. Men hvis du ikke har set min tidligere video omkring maltodekstrin, så kan du se den lige her. Der er uddybende information omkring, hvor meget det egentlig påvirker dit blodsukker. Så det er bare lige en oplysningsvideo til jer, som der måske ikke lige ved det her omkring maltodekstrin. Men det er altså et tilsætningsstof, som der er i de nævnte produkter. Så læs altid varedeklarationen. Og der er forskellige betegnelser for maltodekstrin. Og der smider jeg lige link nedenfor her under videoen, hvor du kan se, hvilke navne du skal passe på med. Og du skal holde øje med i varedeklaration, hvis du gerne vil undgå maltodekstrin. Læs mere ind på ninaseringsuniverset.dk. Abonner gerne her på kanalen for at se mine daglige videoer, og vi ses i den næste video.